Velkommen til Biblioteket Frederiksberg. Her arbejder jeg. Jeg hedder Søren og er litteraturformidler, og jeg elsker gamle støvede bøger. Men jeg arbejder her også. Jeg hedder Amalie og arbejder med sociale medier, og jeg elsker giffer og memes og alt, hvad man kan finde på internettet. I december 2020 havde vi sammen med Dickens-selskabet et stort tema om Charles Dickens A Christmas Carol på biblioteket. Og i den forbindelse vil vi gerne lave en juleklæder. Vi laver den på Instagram Stories, sagde jeg. Det er det, de unge vil have, Søren. Vi vil nemlig formidle et møde mellem noget ret så gammelt og noget ret så nyt. Min opgave var, sammen med Dickens-selskabet, at udpege alt det glitrende, mangefacetterede stof, der er i den mageløse tekst. Så derfor gik jeg på arbejde i Dickens gamle juleeventyr. Og jeg gik på arbejde ude på det fantastiske internet. Det resulterede i 367 stories fordelt over de 24 decemberdage op til juleaften. Hver dag åbnede vi en ny dør ind til et juleeventyr og endevendte scene for scene i den gamle bog, der er mindst lige så relevant i dag, 150 år efter den blev skrevet i London. Det gjorde vi ved at bruge kendte memeskabeloner som f.eks. Distracted Boyfriend og Change My Mind, popkulturelle referencer som for eksempel Den Store Bagedyst eller Notorious B.I.G.'s rapsang Mo Money, Mo Problems og newsjacking som for eksempel corona. På den måde prøvede vi at forbinde noget meget gammelt med noget nutidig populærkultur og dermed gøre stoffet tilgængeligt for nogen, der i dag aldrig ville samle gamle Charles Dickens op og begynde at læse. Og hvor er det en fremragende tekst. Det var Biblioteket Frederiksbergs Instagram Dickens julekalender 2020.